stille det op. Så skal du bare lave optakten lige en gang, og så spiller du om på den bagefter. Så den virkelig, så du kun har fokus på, fuldstændig ligesom da I skulle lave smadre før. Jeg kan bedst lide det der. Ja. Jeg kan virkelig godt lide det der. Den der groove er helt klart bedst. Jamen, det gør den sådan sammen. I det her take lagde jeg bare mærke til, at der var et eller andet med dig, Mathias, der var anderledes. Altså, jeg ved ikke, jeg kunne mærke det mere på en eller anden måde. Ja, I det her take. Du var sådan lidt mere, her er vi-agtig. Jeg var meget backbeatet. Ja. Og jeg var faktisk så backbeatet, så jeg nogle gange ikke slog på nogen slag. Running towards the jailhouse to break free, waking up in a shackled bed, finding the page to be blank. I am breathing deeply, but breathing in a fish tank. Du kan ikke spille rockbass i den der montering. Ind og ligge i hundehotellet. Faktisk må du kun spille Novation fra nu af. Ja, kun Novation. Det var lidt mærkeligt godt, jeg fik taget til sidst der. Det var lidt mærkeligt kort. Noget fedt. Du lavede sådan lige. Og så sad du, ikke? Det var sådan, ja. I'll pack all my bags and escape, run away from today. Only to see what I feel. I forgot the solution back home. Making up a true attitude. Searching for fresh air in a polluted city, running towards the jailhouse to break free, waking up in a shackled bed, finding the place to be.